Hej, jeg hedder Rasmus, jeg lærer jo hive. Og den måde, I kan lære det på, det er bare med at synge den rundt, og så kan I hjælpe på den. Hej, jeg hedder Tobias, og jeg vil gerne lære jer at lave barspil. Og ved at lave barspil, gør man sådan her. Sådan. Og så tager foden som hænderne. Hej, jeg vil lære jer at grind så heel whip. Og den måde, I kan lære det på, I skal jo først kunne grind, men I skal kunne grind hele vejen udover. Så kan I starte med at sætte en fod i, og så hoppe. Hej, jeg vil gerne lære jer at hoppe på en rampe. Og så skal I stille jer i grindstillingen, og så skal I have foden ned igen. Og hvordan man kan lære det, det er at komme kørende op. Og så skal I så sådan her. Og så sætte foden på. Så når man er god nok til at hoppe, så bare springer jeg ud i det, når man er god nok til at prøve at hoppe ud. Hej, jeg vil lære jer at lave en 360'er. Og måden, I kan lære det på, det er med, at I skal bruge jeres skulder meget, og I kan prøve at gøre det lidt op ad nogle humper og sådan noget. Hej, jeg vil gerne lære at lave downside op ad en ramme og køre ned igen anden. Det man kan lære det på, det er at prøve at starte med at lave 180. Kom derop. Og så skal man bare prøve med et tailwhip-agtigt oveni. Sådan. Nu er jeg først på tailwhip.